Her er en vejledning til at lave et quizspørgsmål med indlejrede svar. Det kunne for eksempel være et eksempel som det her, hvor vi har en tekst, hvor nogle af ordene skal erstattes af nogle andre. De skal skrives i nutid. Og så har jeg teksten hernede, hvor de markerede ord er erstattet af svarfelter. Jeg har kun lavet tre svarfelter, men der kunne være en hel række videre. Og der er forskellige typer af svarfelter. Er der for eksempel et, hvor man skal skrive et ord, eller der kunne også godt stå flere ord. Og så er der et svarfelt her, hvor der er nogle svarmuligheder, der bliver givet. Man kan vælge imellem. Og igen et felt, hvor man bare skriver et ord. De her felter, hvor man selv skriver, de hedder short answer. Og det her, det er en multiple choice. Og vi kan lige se, hvordan det fungerer, hvis jeg nu trykker næste her. Og gemmer. Så får jeg en feedback her. Der er en, der er grøn her, fordi den er rigtig. Man får simpelthen også svar om, det er rigtigt. Og man får også det rigtige svar for en god ordens skyld. Og her, der er et svar, som er delvis rigtigt, og der er faktisk skrevet en respons eller en feedback ind på lige præcis det svar, og man får også at vide, hvad det rigtige svar er. Og endelig er der en mulighed her for, hvor det var et forkert svar, og det rigtige svar bliver også givet. Så jeg vil lige vise, hvordan man kan lave en oprette et spørgsmål som det her. Nu er jeg i mit Moodle-rum, hvor jeg gerne vil lave spørgsmålet. Så går jeg ind i spørgsmålsbanken. Den finder jeg her under indstillinger. Og så kan jeg se, at der ligger faktisk allerede nogle spørgsmål. Spørgsmål kan jo organiseres i kategorier eller mapper. Det er der lavet en anden video om, hvordan man gør det. Så jeg trykker bare her på opret et nyt spørgsmål. Og så vælger jeg den spørgsmålstype, der hedder indlejret svar, klose, og tilføj. Og allerførst så skal spørgsmålet have et navn. Man kan se, når der er sådan nogle røde stjerner ved felterne, så er det fordi, de skal udfyldes. Og så kommer selve spørgsmålsteksten. Den har jeg bare kopieret ind. Så hvis vi lige kigger på, hvad der står her. Først så er der noget tekst, som er skrevet i datid, med nogle ord, der skal erstattes af svarfelter. Så er selve instruktionen her. Og så kommer den samme tekst en gang til, bortset fra, at de ord, der er markeret her, de er skrevet med, de skal jo erstattes af et svarfelt, og det er det, der er her. Her er det ene svarfelt. Her er det andet svarfelt. Og hvis vi kigger lidt på de her svarfelter, så er det måske, altså det er lidt kodeagtigt. Det er meget vigtigt, at man skriver dem præcis med alle de tegn, der skal til. Først er der en Tuborg-parentes, og til sidst er der en slut-Tuborg-parentes. Så hele svarfeltet skal altså skrives inde i Tuborg-parenteser. Og hvad sker der så først? Så står der et ettal her, og det er simpelthen en point. Angivelse. Så den her svar kan altså give et point. Derefter så står der kolon, og så står der SA, og så kolon. Og det er simpelthen svartypen, eller man kan sige, spørgsmålstypen. SA, det står for short answer. Det vil sige, at her er et felt, hvor kursisten, eller den, der tager quizzen, kan skrive et ord eller nogle få ord. Husk kolon før og efter. Man kan også godt skrive, i stedet for at skrive SA. Fik jeg vist lige gjort noget forkert her.
I stedet for at skrive SA, så kan man altså også skrive ordet helt ud, altså short answer. Så har man angivet, hvad det er for en slags svarfelt. Så kommer vi til svarmulighederne, altså de mulige svar. Og der skal man jo selvfølgelig fortælle, hvad er det rigtige svar. Det svar, der skal give 100%. Man kan ikke bare skrive 100%, man er nødt til at starte med procent, 100 og så procent. Så det er altså det rigtige svar. Det behøver ikke at være det første svar, men nu skriver jeg det bare først. Og det rigtige svar her, det er is. Så det står her. Og så alle andre svar. Nu kommer næste svarmulighed. Den bliver adskilt af sådan et tiltetegn. Den kommer her. Hvor mange point skal den give? Den skal give 0%. Og det er svaret A. Fordi hvis det nu er en typisk fejl, for eksempel, så vil man gerne lige have den med som en svarmulighed, fordi så kan man skrive en feedback på det. Og det er det, der står her. Så skriver man den der havelov, og så skriver man noget tekst her, som bliver synlig, hvis kursisten har svaret med den svarmulighed, der står her, altså A. Så kommer der endnu et svar, igen en tilde, der adskiller det næste. Det her svar skal også give 0%. Og hvad er det for et svar? Ja, det er hvad som helst andet, fordi sådan en stjerne her, den står simpelthen for hvad som helst, som ikke er nogen af de svarmuligheder, der allerede er oplistet. Så det var short answer her. Så hvis vi tager den næste tekstboks her, det var den her, så ligner den temmelig meget. Den er også, den står også i Tuborg-parenteser, og jeg har også givet den et point, men det kan man jo selv om, hvor mange point det skal være. Og nu er spørgsmålstypen, eller svarfelttypen, det er MC, står for multiple choice, og det kan man også godt skrive ud i et ord, multiple choice. Så kommer den første svarmulighed, som giver 100%. Det er altså det rigtige svar. Det står her, loves. Og så kommer der sørme også en feedback til det. Igen, havloven, som indikerer, at her kommer der noget feedback-tekst. Og så kommer feedback-teksten, som er her. Så kommer der igen en tilde, fordi den adskiller den næste svarmulighed, som giver 20%, så man kan altså også have delvis rigtige svar, som giver et eller andet sted imellem 0 og 100%. Her har jeg valgt 20%, det er hvis man skriver lob uden s'et. Og der er også en feedback-kommentar på det. Husk s-endelsen, og husk at start feedback-kommentaren med havelov. Og endelig den sidste svarmulighed, jeg kunne finde på her, som giver 0%, is loving. Læg mærke til, at her i multiple choice giver det jo ikke nogen mening at bruge den her stjerne-notation, fordi i multiple choice, der vælger man jo blandt nogle mulige tekster. Så der skal jo være et eller andet antal mulige tekster. Der kan godt være flere end de tre, jeg har skrevet her. Og der kan som også godt være flere, der giver 100%, for eksempel. Der kan jo måske godt være flere rigtige. Ja, og så fortsætter man jo, så længe man har lyst med at lave de her svarfelter. Jeg tror lige, vi skal have et overblik over de her svarfelter. Allerførst vil jeg lige vise, hvor kan man egentlig få hjælp til det her. Fordi det her med de her koder, det glemmer man jo hurtigt, hvad det er for noget. Så kan man gå ned i bunden, her hvor der står Moodle-hjælp til undervisere. Så kommer man nemlig direkte ind i Moodle-dokumentationen på det sted, som passer med det, man er i gang med. Så jeg er altså kommet ind her i det her Embedded Answer, hedder det, indlejret svar, close, og kan læse om det. Og hvis jeg går lidt ned,
står der også lidt her om de forskellige muligheder, altså short answer essay, det er det, vi har set på, ikke? Man kan for eksempel også, hvis man ændrer lidt på det, short answer understregning C, så betyder det, at store og små bogstaver skal matche. Det vil sige, at det er ikke ligegyldigt, om man skriver ord med stort eller småt. Og her står der noget multiple choice. Og her er der også lidt forklaring til koderne. Så det kan man gå ind og kigge på. Her har jeg også en oversigt. Så alle svarfelterne, de står altså i tuborparenteser, altså begynd og slut. Og så kommer der et tal her, som angiver pointene. Og så kommer der kolon, og så hvad er det for en type SA, short answer, eller det kunne også være MC for multiple choice, og der er forskellige andre muligheder, som vi så. Så kommer alle svarene efter hinanden, og de bliver adskilt af tilde. Her og her. Og ved alle svarmulighederne, der skriver man altså procent, og så hvor mange procent den svarmulighed giver. Der skal være en, der er 100%. Og så skriver man, hvad der er for et svar, og så kommer de andre bagefter. Og man kan altid skrive feedback til også. Så skal man bare lige umiddelbart efter svaret skrive det her tegn Havlo og feedback-teksten. Og stjernen her, den indikerer bare, at i short answer i hvert fald, at hvis man skriver noget, hvis svaret er et andet end de svar, der er listet op, så er det det, der er her, og det giver 0%. Ja. Når man så er færdig med spørgsmålsteksten, og har puttet alle de svarfelter ind, man gerne vil have, så kan vi gå videre til det næste felt, som man ikke behøver at udfylde. Der står ikke nogen rød stjerne ved her. Det er generelt feedback, og jeg kan få lidt information om feltet ved at klikke her. Så det er altså noget feedback, der vises til de studerende, efter at spørgsmålet er afleveret, er besvaret. Så jeg kan jo for eksempel skrive, at de kan læse om det i bogen på nogle sider. Jeg kunne også have sat et link ind, eller et billede, eller link til en video, eller et eller andet. Så der er en mulighed for generel feedback. Det næste, det er så, at vi skal afkode og bekræfte spørgsmålsteksten. Så jeg klikker her. Det er en rigtig god idé i de her indlejrede svarmuligheder, fordi der er så mange koder, der skal skrives. Så her får man et tjek på, om koderne bliver forstået rigtigt. Så jeg har lavet 3 svarbokse, så derfor er der 3 spørgsmål her, og jeg kan kigge på dem en ad gangen. Så her er selve koden, jeg har skrevet, og så er den fortolket, altså 1 point, det svarer jo til det 1-tal, der står heroppe. Og det her, det er ikke følsomt for store og små bogstaver, så det er ligegyldigt, om ordene bliver stadig med små eller store bogstaver. Stort I, stort S vil også blive fortolket som det, der står her. Svaret står der, og karakteren. Og hvis der havde været en feedback, så havde den stået her. Og næste svarmulighed, der havde jeg jo skrevet R, og den skulle ikke give nogen point, men der er en feedback. Og den sidste svarmulighed, det var det her joker-tegn, kan man kalde det, fordi det står så for alt muligt andet, som ikke er R eller S. Og det giver karakteren 0, og der er ikke nogen feedback. Så det ser jo rigtig nok ud, og så kan jeg gå videre og tjekke de andre også. Ja, lige en kort kommentar til det her med multiple choice. Der havde jeg jo skrevet det rigtige svar først. Det foretrækker jeg egentlig, fordi så ved jeg, at det er der. Men dels behøver man det ikke. Og den rækkefølge, svarene står på i koden her, det er ikke nødvendigvis den rækkefølge, de bliver præsenteret for i spørgsmålet. Der bliver rækkefølgen som regel bare... det er godt nok en indstilling, men altså det er vist en default indstilling, at rækkefølgen er tilfældig. Og her er den sidste svarboks analyseret.
Så hvis jeg er tilfreds med det, jamen så kan jeg gemme mit spørgsmål. Og så kommer den ind her, grammatikøvelse. Jeg kan se på ikonet, at det er sådan indlejret svar. Og der er et tandhjul her, hvis jeg vil redigere mere på det. Jeg kan dublere det. Jeg kan også afprøve det. Det tror jeg, jeg vil gøre. Så kommer vi ind i et miljø her, hvor vi kan teste vores quizspørgsmål. Hvis jeg nu prøver at udfylde her på en eller anden måde. Sådan. Så kan jeg sige aflevere og afslut. Og så får jeg feedback her på altså den specifikke feedback på de enkelte svar, og jeg får også den generelle feedback her. Og det er fordi indstillingerne hernede, der har jeg været nede og sige, at jeg vil gerne have at vide, om besvarelsen er rigtig, og jeg vil gerne have vist den specifikke feedback, også den generelle feedback og det rigtige svar. Så kan jeg starte forfra. Jeg kan prøve igen. Jeg kan jo prøve at svare på en lidt anden måde. Det kan jeg gøre ved simpelthen at klikke start forfra her, og så kan jeg prøve igen. Nu vil jeg lige vise, at man faktisk også kan eksperimentere lidt med spørgsmålenes opførsel. Lige nu står det til udskudt feedback, og det betyder, at man ikke får feedback på spørgsmålet, før hele quizzen er besvaret. Det vil sige, hvis quizzen indeholder 5 spørgsmål, så skal alle 5 spørgsmål være besvaret, og quizzen være afleveret, før der kommer feedback. Men man kan også se, hvordan det ser ud, hvis der er omgående feedback. Det vil sige, hver gang et spørgsmål er besvaret, og man går videre til næste spørgsmål, ja, så får man feedback på, om det er rigtigt. Nu kan jeg vise, hvordan det ser ud her. Nu kan jeg starte igen med de nye indstillinger her. Og så kommer der sådan en tjekknap frem, så man med det samme kan tjekke, om man har svaret rigtigt. Sådan, og så tjek. Og så får jeg svar her. Så man kan sige, at i det her testmiljø, der ser det måske ikke så meget anderledes ud, bortset fra tjekknappen er der. Men når man når spørgsmålet er en del af en quiz med flere spørgsmål, så er det meget en meget anderledes opførsel, om man får omgående feedback eller udskudt feedback. Så det her testmiljø kan man altså bruge til at tjekke, hvordan opfører spørgsmålet sig ved forskellige svar. Og når man er færdig med at teste, så kan man bare lukke forhåndsvisningen her. Så kommer vi tilbage. Så er spørgsmålet jo klar til at indgå i en quiz sammen med eventuelle andre spørgsmål.